Man kan sagtens argumentere for, at natur er dybest set er ligegyldigt for moderne mennesker. Vi er ikke længere jæger og samler. Vi har lidt jæger og samler blod i vores gener. Det giver lidt frustrationer, og det giver lidt naturlængsel. Men dybest set får vi ikke vores mad, og vi går ikke på jagt. Vi samler ikke i naturen, så hvorfor egentlig natur? Hvorfor nu det? Hvorfor natur her på Anholt ude i ørkenen den 1. juli 2014 morgen formiddag? Hvorfor egentlig natur ud over et eller andet med at få sin jæger samler længsel bekræftet? Hvorfor nu det? Men hvis vi nu kigger helt konkret på det her, hvorfor nu det? Ørkenen i Anholt går lige pludselig over i sådan et kæmpe hul. Og jeg kan forsikre for, at det ikke er en grusgrav lavet af maskiner, men midt ude i ørkenen er der en klit, eller hvad det er, og så er der et gevaldigt hul i den. Og hvorfor nu det? Jamen altså, hvis man sætter sig ind i tingene, så er det et eller andet med turbulens, og det er et eller andet med vind, der har formet dette hul. Og det der med at sætte sig ind i tingene, altså det er måske det, naturen kan bruges til, at sådan en mærkelig overgang her mellem noget klit ned til noget sådan klassisk ørken, som det hedder her på Anholt, altså det grønne dernede præget af sortebær, hjørt med fyr derude, og så over til det her, hvorfor nu det? Og det ligger jo op til, at man prøver at finde ud af, hvad der er sket her. Altså, det er jo ikke nogen mennesker, der har lavet et eller andet skørt. Det er jo simpelthen nogle naturlove, der har besørget dette hul. Og det ligger op til at forstå naturen. Og forstå ting i bredere forstand. Og det er måske det, hvis man... Det er i hvert fald det, som en bekendt nævnte over for en ung dreng. At jamen, altså, hvis man først begynder at dykke ned i tingene, hendes tilgang og botanik, jamen, så opdager man en masse sammenhænge og en masse spørgsmål, men som man ved, der er sammenhæng i, fordi at der er intet, der er tilfældigt i naturen. Grunden til, at den her skrænt er så stejl, som den er ned nu her, jamen, det er nogle fysiske love, som man kan sætte sig ind i og forstå, hvis man har viden om, hvad det er, der foregår. Det er til gengæld ikke et eller andet, der er skabt i en social sammenhæng af mennesker, der har villet et eller andet, eller magtet noget igennem, eller manipuleret noget igennem. Det er simpelthen bare nogle lovmæssigheder i naturen. Og hvis man øver sig i at forstå dem, jamen så har man et rigtig godt grundlag for at udvikle sit intellekt, for at søge forståelse af ting, der virker uforståelige. Og hvis man har mennesker af den type, med den, hvad skal man sige, ideologi eller mentalitet, jamen, så er de gearet til at blive intelligente og smarte. Hvis man har det modsatte folk, der bare affinder sig med, at tingene nok er, som de er, af en eller anden grund, uden at søge forklaringer, og uden at være vant til, at der kan findes klipfaste forklaringer, hvis man søger viden. Jamen, altså, det er jo så den modsatte mentalitet, der fører til... hvad skal man kalde det? Dumhed er et forkert ord, men det er nok det mest præcise, altså, at man ikke er særlig smart. Og hvis, jeg tror nok tanken fra den der botanikinteresserede bekendt var, at hvis man får vagt en nysgerrighed for sammenhængen via naturen, jamen så kan den overføres til resten af ens måde at tænke på, og så bliver man smart, for at sige det lige ud. Hvis man går og øver sig i det mange år, og hvis man har den mentalitet for unge af. Og jeg kan kun sige, at jeg personligt er enig. Så det er et vy fra ørkenen hen over en for den uvidende, uforklarlige sænkning herude, men for den, der har viden og søger viden og ved, at der er en logisk sammenhæng, vil kunne forstå, hvad fint det er, der er foregået her, siden der er sådan et stort hul i jorden. Det vil kræve et halvt års, måske 3 måneders arbejde med en gravemaskine at lave det. Og naturen har en eller anden, for mig uvidende, uforklarlig grund, lavet dette kæmpe hul
et sted, hvor der umiddelbart set ikke er nogen grund til, at der er en grusgrav. Og jeg kan forsikre for, at denne naturskabte grusgrav ikke er menneskeskabt.